Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er ved at være lang tid siden. Ja, over et halvt år siden. Jeg sidst har lagt noget op, men nu er det ved at være fyrværkeritiden, så jeg begynder at lægge noget op igen, vil jeg tro. Jeg har startet en ny YouTube-kanal. Ja, den hedder også Mikkel Hansen som den anden. Jeg har ikke lige fået ændret, men jeg har startet en ny YouTube-kanal i hvert fald. Men i dag skal jeg simpelthen snakke om mine rester fra 2024 til 2025. Og jeg troede faktisk ikke, jeg havde så meget, men jeg har faktisk en del. Så jeg tænker, at vi skal bare komme i gang. Som det første, så har vi et Red Power batteri her. 49 skud, et rigtig flot batteri. Der er vist omkring 372 gram, måske i det her. Der er simpelthen 362,5 gram. Og jeg mener også, det er 25 mm, så det er rigtig flot. Og så har vi selvfølgelig Dramatic. Dem skal man have, altså de er simpelthen så gode til den pris, de har. Og der er der 187 gram i. Og så har vi nogle Romantic bomber herover, som jeg stadig har nogle af. Det er 5 skud per bomberør, og der er 6 stykker. Og jeg mener, ja, der er 35 gram krudt i hver bomberør. Så det er også fint. Og så nedenunder, der har vi et Fireborn batteri, som der simpelthen er, nu skal jeg lige vente om her, der er 242 gram krudt i. Det er også et fint batteri, synes jeg. Det er også noget, jeg havde sidste år. Meget fint batteri, vil jeg sige. Og så har vi nogle frontal shots her i. Ja, Flighty Mini 1. Kan man ikke lige se det helt, fordi jeg slører, men der er simpelthen 6 gram krudt i hver. Og så har vi et Flighty Giga. Eller Flighty Maxi. Og der er der 17,3 gram krudt i. Og så ellers så har jeg nogle raketter for Hjem og Fix, noget gammelt sortiment og noget, Himmelbjerget og noget Thy, hvor der er omkring de 20 gram krudt i alt. Men det var mine rester, og jeg kommer selvfølgelig også til at lave en video om mit fyrværkeri fra 2024 til 2025. Men det var bare lige en hurtig indsamling på det, som jeg har tilbage. Så jeg vil sige tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, så den her kanal også kan komme op, fordi jeg har ikke rigtig nogen subscribers. Men tak fordi I så med. Hej hej.